Herpes er smertefuldt. Det starter som små blære, som bliver til sår. Herpes på kønsdelen skyldes en virusinfektion. Infektionen er kronisk, og nogle personer har hyppigt tilbagevendende udbrud gennem hele livet. Hvis du tidligere i dit liv har haft udbrud og får et nyt udbrud under graviditet, er der ikke nogen risiko for at smitte barnet ved fødslen. Men hvis du får dit første udbrud i den sidste tredjedel af graviditeten, kan der være risiko for at smitte barnet ved fødslen. Og derfor skal du, hvis du tror, du har herpes, eller hvis du er sikker på, at du har herpes på kønsdelen, kontakte din jordmor eller praktiserende læge med henblik på diagnose og behandling.